Her er vi tilbage med anden runde. Der står 0-0. De begynder nu. Grace og Stephanie. Der står 1-0 til Stephanies hold. Og det er omvendt, der først får 3 runder, der er vundet. Der står 0-0 i den her ene runde. 1-0, 1-1. 2 minutter. Næsten 3 minutter tilbage. Ja, det er 10-4, Marker. Hvordan kan den her bane? 13-2. Jeg tror, vi vinder. 13-3. Jeg ved, med hvem der er. 13-4. De kommer og indhenter dem. 13-5. 14-5. 15-5. Okay, rigtigt. Foran med 10 point. Øj, point til rød. To balloner tilbage. En ballon tilbage. Tre balloner tilbage. En ballon tilbage. Tre balloner tilbage. En ballon tilbage. Tre balloner tilbage. En ballon tilbage. Øj, de har mødt hinanden, de har mødt hinanden. Åh, så er den spændende, så er den spændende. Hvad skete der? Jeg gør det, Emilia. 18-9. I foran med 9 point. 10-17. 7 point foran. Okay, 8 point. Kom her. 11-19. Spændende. 8 point foran. Ui, 9 point foran. 1 minut tilbage. Sådan, jeg skal nok lade være til min hånd ind foran nu. Det var bare ligesom, så det blev lidt mere spændende. For der er kun... Oj, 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 der er ikke så mange point imellem dem. Og der er 1 minut tilbage. Ikke så mange point imellem. Okay, det begynder. 4 point imellem dem. Fem point imellem. Oj, oj. 4-5 point imellem dem. Jeg tror, at den går til blå. Blå vinder. Åh, oh, den bliver lige. Blå. Den røde kom igen. Hvordan kan det ske, Stephanie? Hvordan kan du komme igen? I var så mange point bag. I lige. Du blev lige. I blev lige. Så fik I begge to en. Så fik I begge to en. Nej, ingen af jer fik en. Stephanie, du fører med 1 point. Se. Jim.